Tangentligningen i brug. Vi tager udgangspunkt i følgende. f af x er lig med minus x i tredje plus 8x. P2, F2. Det er vores punkter. Tangentligningen. Y er lig med f mærke af x0, ny parentes, x minus x0, lukket parentes, plus f af x0. Vi ved, at vores punkter, vi ved, at x0 er 2 på grund af vores tidligere punkter. Og nu differentierer vi funktionen ved at indsætte den i følgende form, som giver 8 minus 3 gange x i anden. Og så vil vi finde tilsvarende y-værdi ved at indsætte x0 er lig med 2 i funktionen. Og der får vi, at y er 8. Og nu kan vi finde hældningen ved at indsætte x0 er 2 i den differentierede funktion. Og der får vi, at hældningen er minus 4. Nu indsætter vi de tal, vi har fundet i tangentligningen. Efter det finder vi ud af, at y er lig med 16 minus 4 gange x, som er ligningen for tangenten i punktet P2, F2. Det var matematikaflevering nummer 8 fra Alexander og Malte. Tusind tak fordi du så med. Hej hej!